Hej Jasper. Okay, super. Jeg er ved en gang B. Okay, men jeg går bare ind så. Vi ses lige med. Hej. Hvor er jeg bare træt, mand. Det var det i dag. Hey, at it again. I dag er vi i Kolding. Jeg har aldrig nogensinde, jeg har været i Kolding, faktisk. Det har jeg måske, men så er det ædre med, at man kunne være for at se min far af, og så kører jeg igen. I dag skal jeg være i Kolding Storcenter en hel dag, og nu skal jeg lige ind, og det pisser ned. Jeg er ikke så glad for det her. Det regner, jeg skal møde rigtig mange af jer i dag, forhåbentlig. IQ. IQ. Man føler sig så smuk. Det var du ikke klar for. Nej, det var godt. Pango Machine Juice. En pango. Den er god. Det smager bare sådan krummer og sådan noget. Er det modellerne for dig? Ja. Vi er til modeshow jo. Jeg har noget merch herovre, de kan få på, hvis det er. Merch. Hold nu kæft, mand. Hey. Det er makker. Kan du sange? Bare vent til vores nye sang kommer ud. Den hedder Q-fan. Whoop. Bare vent til min nye sang kommer ud. Nej. Den hedder Husfan. Nej, det er... Ja, helt andre, mand. Wow, der er IQ. Jeg elsker pro setups. Det her, det føles fantastisk. Og det her, det er som min stol i dag. Se, hvor dumt det ser ud, mand. Og folk siger altid, at jeg ser anderledes ud i virkeligheden. IQ har bare sat mig på en skammel. Nu skal jeg bare sidde her. Men det er så ikke en skammel. Han har kun råd til en skraldespand. Squat goals. Der er nogen, der råber mit navn. Jeg kan lige pikke igennem her. Jeg kan ikke se så meget. Jeg skal tisse. Skal jeg hjælpe dig? Jeg skal holde den for mig. Jeg står lige her og snakker med Tep. Hvad hedder du? Noah. Ej, kan du blive nødt til at holde den for mig? Nå, men det er også fordi... Hvad det tror jeg ikke, Anna, hun bliver så glad for. Du skal slet ikke nævne Anna. Prøv at... Jeres modeller. De vil spørge, om vi er rigtig var kæreste. Altså, der er Anna. Ja. Nå, de troede, du var en joke, eller hvad? Ja, og vi bliver kimet ned. What? For real? Jeg troede bare, det var et stunt. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg. Det tror jeg ikke. Jeg ved det heller ikke. For helvede, jeg ved det ikke. Der er ikke nogen, der ved det. Nej. Mission accomplished. Nu har jeg det godt i blæren igen. Kender I godt IQ? Ja. Kender I mig? Ja, en af gangen skal jeg bruge jer. Hvem kan I bedst lide? Nej. undskyld. Super. Hey. Hej. Hej. Jeg står her sammen med hvad? Two tricks. Har I øvet jer at sige det sådan på samme tid? Ja, kan vi gøre det? Prøv at gøre det igen, ja. Jeg står her sammen med True Tricks. Og hvad kan I? Hvad er jeres store ting? Vi laver noget, der hedder tricking. Og det er en kombination af spark, saltoer og score. Kan jeg se noget nu? Ja, selvfølgelig. Jeg går med ud på scenen, vi skal... Det eskalerede lige pludselig, det her. Hvad kan du? Jeg kan for eksempel lave det her. Jeg ved ikke, om jeg lander på hovedet. Nej, så skal jeg lade væk, mand. Hold da kæft. Okay, det var ret sejt. Ja. Jeg kan bare ingenting af det der. Jeg kan gå rundt sådan her. Du kan vinde årets YouTuber, fordi du er verdens bedste YouTuber. Åh, hvor er søde, mand. Vi ses senere. Nu går vi lige bag om alle folk. De ser os ikke. Cool, de ser os ikke. Jeg ved det godt. De hører os. Står der livestreamer til tøjet? Ja. Hvad laver du? Nå, der er en telefon. Okay, så okay, ja. Okay, ja. Jeg tror, de kan se os. Jeg tror, vi skal... Kan de det? Jeg kan høre os her. Ja, man kan også høre os. Vi kan se jer, men I kan ikke se os. Hvordan føler I? I kan faktisk godt se os. Hej. Du har været på scenen mange gange. Bliver du nogensinde nervøs? Jeg har en god følelse. Yo, kender du det? Står på scenen lige nu. Yo, hvorfor er det ikke IQ? Oh, hvorfor er det ikke Husum? Ja. Er du ikke biggest Husum fan number one? Jo. Jeg har noget til dig. Biggest fan number one. Nej, er du glad nu? Nej. Hva? Til min fave ku. Det er bare, vi skal skrive skraften, siger. Alexander, er du med på? Vi er i gang med billeder. Det derover. Hvad så, mand? IQ-plakater, mand. Hun har et spørgsmål til mig. Hvad er dit ene spørgsmål? Skal vi komme kærester? Hvor gammel er du? Jeg er 15. Og så Anna er jo single igen. Yes! Wow, cool. Jeg kan lige spille ting på mit kamera, mand. Undskyld! Det der, det er nøjeren. Jeg aner ikke. Det er platin, mand. Hvad sker der her? Hvad skal det betyde? Hvad betyder det her? Det er lidt... Det er nøjeren. Jeg
bare nøjer på os. Vi har lanceret, at jeg skal til at lave merch. Den kollektion, der kommer først, er unlimited. Men seriøst, vi fik så mange gaver. Jeg tror lige, jeg viser dem her på vloggen, bare lige for at forfylde. 10 minutter. Okay. Sorry, den rammer ikke 10 minutter, den her vlog. Jeg er ikke træt. Jeg er lidt træt. Jeg kører på energi. Jeg tænkte lige, vi skulle unboxe, hvad det var. Jeg har fået i dag. Først har jeg fået sådan en first grade bag. Dom Peter gav en kop til Anna og jeg. Det er meget sødt. Så har Anna og jeg en kop hver. Elefanten, når de blev kastet efter mig op på scenen, så er en, der tegnede mig. Den her tegning er sindssygt vild. Derudover så har jeg fået nogle breve. En masse slik. Jeg har fået hjerteslik. I love you, chokolade. Tyggegummi, tror jeg. Slikkepinde. Booster. Mit eget merch. First grade merch. Mere first grade merch. Slikkepinde. Nogle pakker, som jeg tænker, vi skal åbne nu. Chokolade. Flere breve, gaver, slik, Instagram logo. Super, super glad for, at folk giver mig de her ting, seriøst. Det er fedt, at jeg kommer kun til at tage mere rundt i Danmark. Vi har nogle store ting på vej. Det skal siges, at jeg bliver ikke en del af First Grade som sådan. Jeg kommer til at lave min egen kollektion i samarbejde med First Grade. Har jeg husket, om vi elsker din video med sådan en? Jeg kan se min bøffer, de vil være klar. Du er min yndlings-youtuber, du laver nogle gode videoer. Jeg er en lille pige på 8 år. Jeg håber, du bliver ved, knus og kram. Pussy vil lige sige, at jeg elsker dine videoer. Tusind tak for jeres gaver, og tusind tak for i dag. Jeg håber virkelig, virkelig, I kunne lide den her video. Husk at like, subscribe. Husk at trykke på klokken. Og hvis du skriver en nice kommentar, så er du mulighed for at pop op. Vi husker at like og subscribe. Ah, sådan der. Ligesom den her kommentar i næste video. Jeg håber eddermame, at I er glade for at se med. Jeg håber, I er glade. Tusind tak, for at I er med. Hej.